Denne aftens jubilæumsprogram er et underholdningskavalkade med linje 3, Per Pallesen, Arne Hansen og Jørgen Buchhøj. Og de 13 tipstegn. 1, 1, 1, 2, mangler 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, Og hermed velkommen til et tilbageblik, et blik på små 50 minutter på en række underholdningsprogrammer, som i årets løb har været sendt i dansk TV, og som i øvrigt har det til fælles, at de alle er produceret vest for den berømte bakke i Valby. Og da det drejer sig om året 1980, vil det være naturligt først at kaste blikket på. TV i teltet. Provinsafdelingens teltture Danmark rundt, og med linje 3 som det alt samlende midtpunkt. Her et gensyn med Preben Christensen, Anders Birkhov og Thomas Eje i deres helt private udgave af den nordiske musikquiz Kontrapunkt. Ja, god aften. Og velkomna. Det er denne reprise af musikfrågan Kontrapunkt, som i aften transmitteres det her rekt herifra Norrhus, som er belikande i Danmark. Og jeg skal præsentere begge lagene for jer. Det er i buren, er det Anders Birkhov, som er fra Norrhus i Danmark. Og på den andre side er det det finske laget Thomas. Thomas Eje fra Suomi, som Finland jo ret beset kallas på prikken. Just præcis, på prikken. Jaha. Og vi skal høre. Ja. Vi skal høre det første fråga i kveld. Det låter så her, mine herrskabber. Hvad er detta? Jaha. Og lampan släcks. Og vi frågar det finste laget først. Känner ni igen det här? Vad kan det här vara för någonting? Hur kommer ni ihåg vad det kan vara? Gulla. Vi har gissat vad det är för någonting. Ja. Det är en verk av den stora finska komponisten Sibelius. Ja. Ja, då har ni alltså gissat fel, för det är inte han. Ni ska faktiskt till en ganska annan änna. En annan änna? Ja. Vilken annan änna? Ja. Ja, det är ju inte jag, utan det är ni som ska gissa det. Vem kan det då ha varit som har gjort det här gulle som ni kallar det? Det måste vara Sibelius. Alltså, ni ska inte fortfarande Sibelius, därför det är inte han. Utan det är den stora engelska komponisten Vaughan Williams. Gulla! Det är ju den engelska synonymen för den stora finska komponisten Sibelius. Ja. Ni har alltså svarit fel på allihop. Ni får noll poäng. Jag ska visa en ting till. När dog han förresten, Sibelius? Vår nåd döde han?
Det ved ikke jeg. Men jeg savner honom. Nå! Nå, Frank! Aha! Ja. Lamban! Kan ni höra mig nu, vörning? Ja, vad tycker ni på det danska laget? Vem har gjort det här? Ja, vi är här på det danska lagen. Vi har ju sagt något om att vi nog ska en tur. Vi ska nog en tur. Ja. Ska vi gås? Ja, det kan vara. Vi ska det. Vi ska tur östpå. Ja. Är ni säkra på det? Nej, det är ni inte. Och det var rätt svarigt. Ni ska nämligen inte just på, utan ni ska... Sydpå? Västpå ska ni, ja. Och... England. Just det. Och vem är det då? Paul McCartney. Paul, vad var för någonting sa ni där? Nej, det er nok ikke ham. Nej. Det er nok nærmere ham der. Ja. Nærmere han der hvor? Han der hvor? Warren Williams. Just det! Oh, men er de ikke duktige, ja? Ja. Og jeg skal vete, når dog han forresten? Paul McCartney, han lever endnu. Nej, men inte han, utan den anden. Han dog 53... 7 dog han, ja. Och jag ska veta till slut, det här musik som ni hörde, var det den första... Ni ska inte titta! Det är slut. Var det den första satsen? Var det den andra satsen? Eller var det den tredje satsen? Vilken var det då? Det var den tredje satsen! Jaha! Ni har gissat fel. Det var den fjärde satsen det här. Og nu skal vi til Mols Revy på Hotel Fem Møller. Med Jørgen Bukhøj som en blufærdig badegæst, der har visse problemer med omklædningen.
Fra Mols Bakker til Rebild Bakker, og med Preben Christensen som årets festtaler. Ja, og så skal jeg ligesom i Rebild, skal jeg bruge et ekko, og nu må I forestille jer, I er Rebild Bakker, kan I det? Det er ret simpelt. Og altså, Rebild Bakker, og som sagt et ekko, og det skal vi lige tjekke. Ekko, er du der? Ja, jo. Godt. Det er mig. Hej. Hej. En stor glæde. Æde. At få lov og at byde velkommen Amen. Til denne store fest. Est. Her i Dollerup Bakker. Røvl. Rebild Bakker. Nemlig. Vil vi gerne. Præsentere. Og nu, i bogstaveligste forstand, til lagkagerevy i Jørgen. Med Per Pallesen og Arne Hansen i en klassisk situation. Yeah.
smiler, når du smiler, så smiler verden med. Når du griner, når du griner, så skinner solen ned. Men når du græder, bliver himmelen grå, og dine øjne lige røde og små. Du skal smile, for når du smiler, så smiler verden med. Når du smiler, når du smiler, så smiler verden med. Når du griner, når du griner, så skinner solen ned. Men når du græder, i Holstebrohallen havde man arrangeret tryllefestival, og til glæde for børnene fremtryllede butaleren Frederico en hund, som næppe behøver nærmere præsentation. Men skulle de være i tvivl, så lyder den navnet. Du, sir. Do you speak English? Ja, hvor? Ja, hvor? Sprichst du deutsch? Yes, sir. Do you speak English? Mhm. Parler du français? Si, si. Tror du, jeg er dum? Ja. Nu, sir. Yes, sir. Kan du pænt sige goddag til den anden sammen? Ja, goddag alle sammen. Ja, det var godt. Hej. Hvad er der? Hej, du er. Nej, hvad så? Jeg er så vanskelig. Er der mange søde piger? Ja. Herinde? Ja. Kan du godt lide dem? Jeg er så søde. Er de det? Yes, sir. Nå. Hej. Hvad er der? Ja, det må du gerne. Du må gerne få lov til at kigge på dem alle sammen. Hvor dejligt. Det er godt. Prøv gerne at kigge på dem. De er så søde. Er de det? Ja, især hende derovre. Sådan, Lusa. Ved du hvad, Lusa, nu sætter jeg godt her på min hånd her. Sådan her, ikke? Og nu kunne jeg... Lusa. Ja. Hvad er der vejen? Er de fire? Er de fire? Ja. Nå, Lusa, nu kunne jeg godt tænke mig, at vi... Lusa. Lusa. Ja. Lusa. Ja. Det er mig, der taler. Nu så. Ja. Jeg kunne godt tænke mig, at vi skulle synge en lille sang her i dag. Kan du det? Ja. Det kunne jeg ikke. Nå, men jeg tror nok, du kender den. Ja. Er du klar? Ja. Godt. Synge rigtig godt. Åh, jeg er så sød. Er hun det? Ja. Giv dig et kys. Nej. Nu så sæt dig her. Sådan her. Ved du hvad, nu så? Nu. Nu så. Nu skal du være ordentlig. Yes, sir. Godt. Nu så, vi skal synge en lille sang. Yeah. Og den er engelsk, og den lyder sådan her. The cook is dead, the cook is dead. He cannot but cry. Cook. Nu så. Ja. Er du klar? Yes, sir. Godt. Kan nogen sige? Nej, hold da. Nu så, er du klar? Ja. Yeah. Godt. The cook is dead. 1, 2, 3. Var det da, jeg sagde det? Nej. Nå. 1, 2, 3. Var det dig, der sagde det? Nej. Hvem så? Han der nede. Nej, han sagde ingenting. Ja. Jamen, han bevægede ikke engang hans mund. Han også udtaler. Så han udtaler. Du, ved du hvad, Lusa? Nu synes jeg, at vi skal koncentrere os, ikke? Ja. Godt. Er du klar? Ja. Godt. 1, 2, 3. Hvor er det for noget? Måske dog. Moskitos? Si, si. Jeg kan ikke se nogen myg herindenfor. Det er noget. Ja, okay. Er du klar? Ja. Godt. 1, 2, 3. Det må jeg meget undskylde. Det gør den ting. Ja. Hvad skal jeg gøre? Gå hjem. Tak, Lusa.
Vil du være nu, så er du klar? Ja. Godt. Køk is bed. 1, 2, 3. I programmet Musik for Sjov medvirkede AGF's prisbelønnede springgymnaster, og de motiverede deres optræden i et musikprogram ved blandt andet at springe op og falde ned på et forstemt klaver, sådan som de skal se det om et øjeblik.
Og så tilbage til Vennebohus med Arne Hansen og hele det udvidede personale. Ja. Jørgen-revyen er jo fra tid til anden blevet bebrejdet, at den ikke tydeligt nok har markeret sin politiske holdning. I år har vi derfor et helt klart sigte med revyens indhold. Lad mig sige det med det samme. Statsministeren må tydeligere fortælle os, at vi må spænde livremmen ind. Vi må spise mindre og billigere, og det er med en vis skadefryd, at jeg siger, at de fleste af os danskere har godt af en sådan kostforandring. Gør vi ikke noget nu, så må vi inden længe se i øjnene. At vi meget snart går i hundene. Det er nu, det skal gøres. Det er nu, nationen er motiveret. Der er jo et gammelt ord, der siger... Der er et gammelt ord, der siger, at man skal smide sig, mens hjernet er varmt. Politikerne skal derfor koncentrere sig om deres politiske arbejde og ikke beskæftige sig med en masse andet, de ikke har forstand på. Med andre ord, skummer og blive på din hest. Vi må have nedbragt udlandsgælden, der jo vokser i et hestblæsende tempo. Man spørger sig selv, hvor længe kan Nationalbanken blive ved at låne i udlandet? Vi må lære at holde os på magten. Statsministeren og de må tage skeen i en anden hånd. Der må, som man siger, nye boller på suppen. Ellers så får vi alle ørerne i maskinen. Selvom andre lande nærmer sig afgrunden, så behøver vi jo ikke partout. Vi behøver ikke partout abe efter på det punkt. Jeg er fuld af beundring over det arbejde, regeringen udfører. Det kunne oppositionen heller ikke have gjort. Men skal vi undgå, at udlandet de tager sig til hovedet og får sig et billigt grin, så må vi tage os selv i nakken og ikke længere stikke hovedet i busken, men snarere skele til udlandet. Det vil givet hjælpe os, for nu er klokken mange. Nej, nu er tiden inde. Vi har alt for længe været alt for selvoptaget. Jeg vil nødig give indtryk af pessimisme, for jeg er langt fra nogen tårerperser. Men det stolte skib Danmark har fået sig en alvorlig lækage. Og kors, hvor vi trænger til at få rettet skuden op. Ellers så vil vi allerede, inden vi når midt i 80'erne, kunne se, at... Enden er nær. Ja, vi må holde hovedet koldt.
stå på vores post. Vi må holde fast på det lidt, vi har. En fugl i hånden er bedre end... meget bedre end... en to på kassen. Ja. Jørgen-revyen går umådelig meget ind for mådehold, og vi danskere må gå foran. Bliver vi ved at lade stå til, hvad kunne verden så ikke tænke? Jeg var glad for, at jeg måtte komme her i aften, og jeg takker. Og så skal vi til festugekoncert i Marselisborghallen i Aarhus med Aarhus Teaters Balletkorps i en dansk udgave af Broadway-musicalen A Chorus Line. Bladrer vi lidt tilbage i dagbogen, for inden linje 3 rejste land og rige rundt med tv-teltet, havde de deres eget show. Her deres tv-debut,
i en optagelse fra Tropicana i Aarhus. Og nu over til aftens hovedemne, nemlig uddelingen af Sonningprisen 1980, der som bekendt i år er gået til Ben Fabricius Bjerre, for at have forklaret Niels Viggo Bentzons musik. Til Niels Viggo Bentzon. Vi har den anledning inviteret nogle af dommerne her i studiet, og jeg har her på min venstre hånd LO's formand Thomas Nielsen. Og Thomas Nielsen siger sådan en gang, er det ikke sandt, hvor var det? Jeg kan da sige så meget, at det er sandt, at jeg hedder Thomas Nielsen. Og det skyldes en gang for mange år siden, da mine forældre indgik et forlig med en præst, i øvrigt fra Dansk Præsteforbund. Og på det tidspunkt blev de enige om at oprette en fond. En døbefond. Thomas Nielsen, nu er det ikke en døbefond, men en sonningprisfond, vi skal høre om her. Og kan de fortælle os kort, hvorledes mødet i dag er forløbet? All right. Jeg kan da sige så meget, at jeg sad på mit kontor i formiddags, og så ringede telefonen, og jeg tog den og sagde, som jeg altid siger, LO, LO. Og det viste sig, at jeg blev kaldt til møde i forlisinstitutionen i eftermiddags kl. 14.30. Og da jeg ankom til det møde, fik jeg at vide, at man på mødet om formiddagen mellem Socialdemokratiet og Dansk Alfonseriarbejderforbund havde besluttet sig til at udnævne Keller the Donkeys. Men det skete ikke, Thomas Nielsen. Hvad så? I midlertid foreslog jeg et nyt mailingsmøde mellem LO og arbejdsmarkedets parter. Og på det møde besluttede vi os til at udnævne fabriksarbejdernes kandidat, Bent Fabricius Bjerre. Tak Thomas Nielsen, tak fordi de kom. Tak til Thomas Nielsen. Den anden af dommerne, vi har til at udtale sig her i aften, er TV's redaktør af Kirkeligt Forum, kantheol Jørgen Thorgård. Og kantheol Jørgen... Ja, undskyld, jeg afbryder. Kantheol Jørgen Thorgård, nu sidder de som dommer i komiteen, men har det egentlig noget med deres daglige arbejde at gøre? Ikke en disse. Jeg synes nu imidlertid alligevel, at det er temmelig vigtigt, at en person, som jeg sidder i den komité, fordi der sidder jo i forvejen en ukristelig masse mennesker, som med djævelens vold og magt, den onde satan selv, vil gennemtrum for deres idéer til dette menighedsråd, eller slutter til denne pris, ja, med hjertet er fuldt af. Og det synes jeg og herren for så vidt også er formasteligt, fordi det er talentløse mennesker, der sidder i den komité, og det er talentløse mennesker, de vælger. Jeg mener, hvem har nogensinde hørt om denne Bent Fabricius Nielsen? Oh, ja. Bent Fabricius Bjerre. Ja, ja, langt højere Bjerre. Og man talte også om, at man skulle udvælge ham, eller de der bjørner, aldeles ikke okay. Og jeg synes ikke om det, fordi man burde kunne ansøge om prisen efter parolen, ansøg, og du skal vinde. Jamen, det har jeg hørt før. Fordi så ville nemlig det blandede kor mellem... Og lige et øjeblik, skal lige have vand ud af det andet dør også. Og det, ja, de griner, men der er vand nok til flere vandfald derinde, der kan jeg godt love dem. Så ville, hvis man gjorde sådan, ikke, så ville nemlig det blandede kor mellem KFUM og KFUK, det hedder KFUMK, de vil kunne vinde, og de synger ukristeligt dejligt. Jamen, herre Jemini, det er som manna fra himlen. Du gode Gud, hvor herre bevarer. Tak til Jørgen Thorgård. Tak. Tak, fordi de kom. Som de øvrige år er dommerkomiteen, for at bedømmelsen skal blive så retfærdig som muligt, sammensat af mennesker med vidt forskellige baggrund. Vi har derfor også blandt dommerne en sportsmand, og sig os, Ole Olsen, er du tilfreds med årets udnævnelse af Bent Fabricius Bjerre? Hvem? Bent Fabricius Bjerre.
Nå, ja, du, Anders, nu kan man jo... Nu kan man jo næsten sige, det løb, det ligesom er kørt. Jeg havde jo gerne set min modstander gennem mange år, Ivan Major fra New Zealand, på en første plads, men de sagde om i pitten, han brøler for meget på banen. Nu er jeg jo ikke dydens banemand selv, men jeg kan da fortælle dig, Anders, du, om hvad vores sag i Vojens på min nye speedwaybane dernede, der er vi begyndt at køre 100% med de her nye 1000 meter maskiner. Det er virkelig en dejlig kværn, Anders, det kan jeg godt sige dig. Og høre sådan en fise ned ad banen, jeg kan Ja, Ole, du mener selvfølgelig suse ned ad banen. Jeg mener fise ned ad banen. Det er simpelthen som at høre sø musik i mine ører. Og jeg mener, når der kommer nogen ned til vores af i Vojens, som ikke kan forstå det, vi gider ikke diskutere med dem, vi slår bare vores visir ned, og så kan de køre deres eget løb. Ole, hvad med næste år, du? Hvad hvis du sidder som dommer næste år, Ole? Hvad med fremtiden? Ja, næste år og fremtiden og alt det der, du, Anders. Det er jo ikke sikkert, at jeg sidder her som dommer næste år. Det kan være, at jeg tager et andet sted hen. Ja, men Ole, hvis du sidder som dommer næste år, hvad så med næste år? Hvad med fremtiden, Ole? Hvis jeg sidder her næste år, så vil jeg da gøre alt. Jeg vil simpelthen sætte alt over styr, og det vil jeg. Hvorfor, Ole? Hvorfor? Må vi høre det, Ole? Må vi høre det? Ja, jeg vil forsøge at få Svend Asmussen udnævnt. For han har simpelthen den bedste swingteknik, jeg har set længe. Tak, Ole. Tak, fordi du kom. Tak til Ole Olsen. Den fjerde dommerne, vi har til at udtale sig her i aften, er meget tilfreds med årets udnævnelse af Bent Fabricius Bjerre. Det er filmredaktionens I.C. Lauritsen. Og hvorfor er de så tilfredse med den udnævnelse, I.C. Lauritsen? Det er fordi Bent Fabricius Bjerre jo er en meget kendt filmkomponist. Han har leveret musikken til adskillige danske film. I øvrigt mener jeg og alle de andre, at man næste år skulle henlægge uddelingen til filmfestivalen i Cannes. Hvis man kan, så kunne man dernede vise nogle kvalitetsfilm. Jeg synes, de... Bryder de dem ikke om film? Ja, det gør jeg. Selv min madpakke er pakket ind i film. Nej, dernede, og hvis det er overarbejde, så er det hele aftens film. Nej, dernede i Cannes, der skulle man se fire kvalitets... ja, og de skulle i rækkefølge være mig og Charlie uden en travl i Præriens Lysthus. Hold da helt ferie. Ja, det siger jeg også. Tak til Isel Aversen. Tak fordi det kom. Den sidste af dommerne, vi har til at udtale sig her i aften, har vi måtte bestikke. Vi har måtte bestikke ham med 30 marcipanbrød. Godt gættet. Det er landsretssagfører og folketingsmedlem, i hvert fald indtil videre, Mogens Glistrup. Og Mogens Glistrup, vi har jo hørt så meget om dem. Jamen altså, de kan ikke bevise noget. Glistrup, vi vil gerne stille dem et spørgsmål. Jamen altså, jeg synes, det er uforskammeligt, de kommer her, hvis det er et spørgsmål, inden vi har fået afklaret til store spørgsmål. Ja, ja. Hvor ender alle milliarderne hen? Danske skatborger betaler, jeg ved ikke, hvor mange penge til Anker Jørgensens økonomiske afgrund, og, som vi alle sammen går af bank for, og som også kommer, hvis vi ikke stemmer på Fremskridtspartiet alle sammen. Puh, hvad her varmt.
Skal jeg tage deres temperatur? Jamen, det kan de da ikke, den står i min kones navn. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We gonna rock around the clock tonight. Og så slutter vi, som vi begyndte, i TV-teltet, som her er nået til Svendborg. Og med Lise Gram-balletten, Bjørn Tidemand og Tyge Tygesens kvartet, siger Departementet for Adspredelser i Provinsen tak for i år. 1, 2, 3 and 4, if the bitch no stop.